Dziękuję. God say my is evil, their mercy some men. My are the burning wet iron hole, or means in end's door. Sangskriver. Lars Bengtsson, som døde her for et år, og forsvandt fra os, men han hænger jo her i loftet rundt omkring, og i mit hoved i hvert fald. Fantastiske sange, han skrev, de nøgne øjnesange, og så var det den der tiden er noget af det hurtigste, man får. Og hvor den første sang, vi spillede overhovedet, den hed Tiden og Tiden. Og her kommer Snehvide Kys. Let's never